Både for trafikken og samfundsøkonomien vil en fast forbindelse mellem Als og Sydfyn være en god investering. Det viser en ny rapport udarbejdet af COWI for Als Fynbroen, som arbejder for at fremme realiseringen af en fast forbindelse mellem Als og Sydfyn. Ifølge rapporten vil en fast forbindelse ikke bare styrke lokalområderne på begge sider af forbindelsen. Den vil også kunne aflaste trafikken på Vestfyn og i Trekantsområdet. I stedet for at bygge en tredje Lillebæltsbro, kan en forbindelse mellem Als og Forborgområdet derfor være et fornuftigt alternativ, lyder det i rapporten. En Als-Fyn-forbindelse vil således både trafikalt og samfundsøkonomisk være en større gevinst end en tredje forbindelse mellem Middelfart og Jylland, konkluderer rapporten. Ifølge borgmester i Forborg Midtfyn Kommune, Hans Stavnsager, så må de nye oplysninger nu give anledning til grundige politiske overvejelser om placeringen af en tredje forbindelse over Lillebælt. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.